I den her video her, der vil jeg vise, hvordan du samler masker op i et ærmegab, og så strikker du en ærmekuppel, hvor du strikker vendepinden over de masker, du har samlet op hele vejen hen her. Og så kan du begynde at strikke rundt. Det her, det er jo altså et tilsat ærme med ærmekuppel. Og i gamle dage, der gjorde man jo det, at man havde sin ærmekuppel her, og så havde man sit ærme, som man satte til, og så skulle man sy sammen. Men de dage, de er slut. Nu kan vi strikke masker op rundt her i kanten, sådan så man har masker på pinden. Og så ved hjælp af vendepinden, kan man jo så formgive denne her ærmekuppel og strikke den på samtidig. Og det ser jo så sådan her ud. Og med de vendepinde, jeg bruger her, der får man sådan en lille maske her. Og nu er det her jo hverken vasket eller blokket. Men når det her det bliver vasket og blokket, så er det stort set ikke at se. Det garn, jeg strikker i, det er fra Nina Patina i Norge. Og det er mellemtyk merino. Og det er i denne her farve her. Jeg vil helt undlade at prøve på at udtale det på norsk. Men den er enormt lækker og super, super fin. Så tak til Nina, fordi du har sponsoreret garn til denne her video her. Og jeg strikker jo bare min maske op her helt ude i kanten. Og jeg har forinden regnet ud, hvor mange masker, at jeg skal strikke op her til mit ærmegab her. Og det jeg har fået beregnet mig frem til, at jeg skal strikke to masker op, springe en over, strikke to masker op, springe en over, den lå der, skal jeg strikke to masker op igen, jeg skal lige herud, sådan ser ud det yderste her, nej, jeg skal strikke tre masker op den her gang, en, to, tre, og springe en over, og det er den sekvens af jeg gentager. Og det er for at få masketallet til at passe hele vejen rundt. Jeg skal i denne her størrelse 1 år, der skal jeg have 46 masker hele vejen rundt. Og jeg fordeler det på den måde, så jeg har 23 masker i den ene side og 23 masker i den anden side. Jeg skal skynde mig at sige, at det her det er ikke en video, der handler om, hvordan du beregner, hvor mange masker du skal have op. Det her det er en video, der viser dig teknikken. Så jeg samler lige masker op hele vejen rundt her. Og så vender jeg tilbage igen. Sådan der. Så har jeg fået strikket min maske op. Det her op, det er min skulder. Og det her nede, det er under ærmet. Normalt i den her opskrift her, så vil man skulle lukke 6 masker af herop til sidst i skulderen. Derfor så har jeg 6 masker her, der står mellem 2 markører. Det er dem, man normalt vil lukke af. Så dem skal jeg strikke henover. Men henover de resterende her, hele vejen hernede til, der skal jeg strikke vendepinden. Og det hernede, det er jo de 4 pinde, jeg normalt ville lukke af. Og jeg laver lige en tegning for dig, så det er til at forstå. Sådan her ser vores ærmekuppel jo normalt ud, hvis man ser den fra siden af. Og her, det her hul her, det er det, jeg har tegnet op her. Herop øverst, her der har vi skuldersømmen. Der har jeg 3 masker på hver side, fordi jeg har 6 masker heroppe i alt. Hernede, hvor jeg har min midtermaske, der har jeg 2 masker på hver side, for jeg har 4 masker hernede, jeg normalt vil lukke af. De masker, der står her imellem på hver side, dem skal man strikke vendepinde henover. Og det, der kommer til at gøre, det er, at du strikker hele vejen rundt her, så strikker du herop til. Og så foregår det nu, at du strikker frem og tilbage på pinden, mens at du laver vendepinden henover alt det her. Og på den måde, der får du vendt din ærmekuppel. Og jeg bruger tyske vendepinde, det er dem jeg foretrækker, og dem skal jeg også nok lige linke til. Når du når hernede til, så strikker du igen rundt hen over alle dine vendinger. Og nu har du så dit ærme. Og så strikker du bare rundt, som du plejer her. Rundt ned langs ærmet, når du laver sådan en top-down ærme. Til du er færdig. Det var faktisk super, super let og en rigtig god måde at undgå at skulle sy sammen, hvis man ikke er så vild med at sy sammen.
fordi jeg strikker Magic Loop, så hiver jeg lige min lykke ud herover, så jeg kan komme forbi dem her, fordi det er heroppe, jeg kommer til at skal strikke frem og tilbage. Og jeg gider ikke at skal vende min loop herop, for så skal jeg magic loope rigtig meget, og det gider jeg ikke. Sådan der. Jeg foretrækker ikke at strikke hæfte nu. Jeg foretrækker at hæfte min ende rigtigt efterfølgende. Sådan. Så strikker jeg bare lige rundt her op til den, der hedder markør nummer 3, altså denne her oppe. Så jeg strikker lige helt almindelig ret strik derop til. Sådan her, så nåede jeg til markør nummer 3 her. Jeg flytter, og så strikker jeg en maske, for jeg strikker en maske forbi den. Og så kan jeg vende og strikke rang tilbage herhen til. Men fordi at min strikkefasthed den skrider frygteligt, når jeg strikker frem og tilbage på pinden, og jeg vil gerne vil strikke det her maske eller det her ærme her rundt, så gider jeg ikke at vende. Jeg strikker det, jeg kalder engelsk vrang, altså jeg strikker baglæns. Og det her, det var en tysk vendemaske. Og hvis du er i tvivl om, hvordan man strikker tyske vendepinde, så følg det lille link herop, der viser jeg, hvordan at jeg gør det i en mere detaljeret video. Ellers så vil den her video her blive alt for lang. Sådan der. Så strikker jeg bare lige herhen til. Jeg kunne have garnet i den anden hånd, men det har jeg ikke. Og lige nu der sidder jeg lidt akavet, fordi jeg har hejst mit kamera lidt op. Så jeg kan kun lige strikke sådan her. Og så nåede jeg til min markør. Den flytter jeg. Sådan der. Strikker en maske forbi markøren. Og så laver jeg en vendemaske igen. Og har du nogle andre vendepinde, du hellere vil bruge, så brug dem. Brug de vendepinde, der giver bedst mening for dig. Du behøver ikke at gøre præcis, som jeg gør i forhold til at lave vendepindene. Det her, det er bare at vise, hvor du laver din vendepinde. Sådan her bliver jeg med at strikke frem og tilbage. Og se her, nu kommer jeg til min vendemaske, og den skal jeg bare lige strikke hen over her. Zup. Hvis jeg ellers skal komme ind i den. Og det er jo sådan en dobbeltmaske, så jeg strikker bare lige ind i hele muligtjavsen. Sådan her. Og så strikker jeg en maske videre, og så vender jeg igen. Sådan her fortsætter du bare med hele tiden at strikke en maske mere, end du gjorde sidst, når du har vendt. Og det gør du, indtil du når ned til de to andre markører, og når du når derned, så skal du til at strikke rundt. Den her type ærmegab her, ærmekuppel, der er strikket fra kroppen og ned, er super, super let. Og ja, jeg vil sige, at jeg er nået dertil, hvor at om det er den ene eller den anden, det er for mig ligegyldigt, fordi montering for mig ikke er noget problem. Jeg kan godt lide at montere og sy sammen. Men til de kursister, jeg har, der virkelig, virkelig bare hader at sy sammen, der anbefaler jeg altså at lave det her ærme her i stedet for. Sådan der. Så strikker jeg lige min dobbeltmaske, og så er det jo en forbi her, sådan der, vender jeg. Så du forestiller dig, at jeg strikker frem og tilbage i ret og vrang. Vrang på vrangsiden og ret på retsiden. Og det kunne også være, at jeg strikket et eller andet mønster henover her, det kunne sagtens være. Det behøver jo ikke nødvendigvis at være glatstrik, det er det så her. Sådan her fortsætter jeg bare frem og tilbage, indtil jeg er nået hele vejen ned. Og du kan allerede se nu her, at der er ved at komme en lille bitte smule ærme på her. Sådan her. Og det ser jo rigtig, rigtig fint ud. Sådan der. Og det er jo bare med at fortsætte. Hvis du nu tænker, åh, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lære at regne det her ud, så hold øje med min profil, for jeg kommer med et kursus, hvor du lærer at beregne med mig. Sådan her. Så har jeg fået vendt, og jeg har strikket hele vejen ned til, hvor jeg har de to sidste markører. De andre to markører, dem kunne man bare tage ud efterhånden, som man nåede til dem. Det glemte jeg at sige i begyndelsen af videoen. Og ja, jeg strikker jo mit gamle ærme her, som jeg lige strikkede som prøve for at vise dig. Hvad hedder det? Når du kommer herned, så skal du til at strikke rundt. Og mit gamle ærme der, eller rent faktisk, så var det bare strikkeprøven, som jeg målte efter, som jeg lige viste. Det var ikke et ærme. Nå, jeg har flyttet min Magic Loop nu,
Sådan, så jeg har Magic Loop lykke i den nederst midt for, og så har jeg øverst med ærmet også. Og det er jo bare med at flytte rundt på sin Magic Loop, som man synes, det passer bedst. Men nu vil jeg lige vise, hvordan jeg strikker ned, og så begynder at strikke rundt nu, fordi indtil nu, der har vi jo strikket frem og tilbage på pinden. Det er i virkeligheden super nemt, men for god ordens skyld, så tager det lige med her. Og jeg prøver på, om jeg kan være her for mit kamera uden at vælte det. Det er sket før, det væltede jo, så I har prøvet det. Så er jeg lige ved at være her. Hvis I tænker, hvad er det, du strikker? Jamen, så er det forhåbentlig en opskrift på en lille forårsjakke, efterårs sweater, jakke, cardigan ting her til Leia, og jeg strikker i størrelse 2 år. Og jeg skal nok vise den lidt mere på de sociale medier. Så jeg strikkede bare hen over min prøvedut, og så fjerner jeg min markør, for jeg har ikke brug for den mere, for jeg skulle bare bruge den til at kigge efter. Jeg kunne sætte en markør her nede for neden nu, hvis jeg strikkede, hvis jeg ville sætte over på strømpepind eller en lille rundpind. Men fordi jeg strikker Magic Loop, så har jeg jo ikke behov for den, fordi omgangsstart her midt under, den er jo bare her, hvor min Magic Loop den begynder. Sådan der. Og de fede trekantede markører her, de kommer i sådan en æske her og er fra Coco Knits. De er ret fine, og de er fra Knit We Do. Og jeg skal nok linke under videoen her, både til garnet og til markørerne her, for jeg ved jo, at du ligesom mig er vild med lækkert garn og fede strikke gadgets. Sådan her. Så er det. Jeg gør ingenting. Jeg begynder bare at strikke rundt. Tada! Og så er der et ærme. Det er simpelthen så nemt, som noget som helst kan være her. Sådan der. Ingen af de to links, som jeg linker til, er reklamelink. Men disclaimer. Jeg har fået garnet gratis, og jeg har fået maskemarkørerne. Men jeg får ikke noget for at fortælle om det her, men det er produkter, jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Sådan der. Så vender jeg lige, så du lige kan få lov at se det. Mit lille ærme. Min ærmekuppel her. Sådan her ser den ud. Og nu strikker jeg jo bare rundt og rundt og rundt. Sådan der. Og det her, det er mønstret foran med nogle, løftede masker. Sådan her. Og bagpå, der har den sådan et super fint lille mønster her. Jeg glæder mig meget til at vise den mere. Men der er ikke plads til den her i videoen, og den er ikke færdig, så jeg kan ikke vise det. Billedet af den. Tusind tak for, at du så med. Glem ikke at give videoen en tommel op, hvis du kunne lide den her tutorial. Skriv herunder, hvis der er nogle ønsker, du har til ting, jeg skal vise. Og ja, hold øje med www.bajk.dk, for der vil jeg slå op, når jeg har lavet det her til et online kursus, hvordan man beregner sådan et ærme her til en ærmekuppel, der er strikket i her. Det bliver et online kursus.